Vi har i UNICEF haft et samarbejde med BDO, fordi vi kunne se, at vi havde behov for hjælp til at gå ind og analysere et nyt marked, eller i hvert fald nyt potentiale, som vi så i et forretningsområde. Analysen, som vi har fået fra BDO, går ind og konkretiserer og hjælper os med at sætte en værdi på markedspotentialet for SME'er. Det giver os også mulighed for at se, hvor udviklet det marked her er. Vi arbejder i høj grad på partnerskaber ind med at kigge på verdensmålene, men også se, hvordan vi kan lave nogle partnerskaber med de virksomheder, sådan, så de også får et udbytte i forhold til at arbejde med den værdimæssige kommunikation med et samarbejde med UNICEF. Det var jo en af BDO's konsulenter, der selv gik ind og foreslog BDO's ledelse at lave det her projekt med os i UNICEF. Og for os viser det jo, hvor meget værdi, der ligger for begge parter i at lave sådan nogle samarbejder. Vi får i UNICEF en analyse, en strategiramme, en rapport, som vi ellers aldrig nogensinde ville have haft tilgang til. Og samtidig får BDO mulighed for at arbejde med nogle værdier, nogle verdensmål, som kan motivere medarbejderne i og også føle, at de til daglig gør en forskel, og de konkret har hjulpet via UNICEF hele verdens udsatte børn med den her rapport. Hvis vi ikke havde haft det samarbejde med BDO, som vi har haft på den her måde, havde vi aldrig haft mulighed for at få sådan en strategisk ramme til at gå ind og kigge på det her forretningsområde.